Hvor mange år er du, Sandra? 5 år. 5 år. Hvad har du kommet i hos, Sandra? Det er din storesøster. Er der en af pigerne, der lige kan hjælpe Sasha at have pys en gang, så skal man bare lige række hånden over hovedet og trække maven ind. Må jeg lige prøve at se? Hvad for noget? Er der ikke en af pigerne? Der er så mange søde piger. Er der ikke en, der lige kan? Kommer du ud og hjælper mig og siger, det er din lille søster. Ej, storesøster, klap, kom du bare igen, det sker der ikke spor. Vi må godt lige klappe på begge to. Sasha og storesøster. Hej, Sasha, hvad var det nu, du hed? Sasha. Og hvad var det, du hed? Sander. Sasha, prøv lige at hoppe over på den ene side, og så Sander, du skal bare stå der. Nu skal I se, hvad jeg har taget med i dag, hvis I siger noget snyd, så råber I lidt højt. Nu skal vi trylle alle tre. Er det okay med jer? Og hvis I siger noget snyd, så råber I bare jer. Så jeg har taget nogle tørklæder med. Prøv lige at se her. Sasha og Sander, prøv lige at se her. Altså, Sasha holder det røde, og Sander holder det blå. Nu skal... det er omvendt. Undskyld. Jeg må lige undskylde. Altså, Sander holder det røde. Sasha holder det røde, Sander holder det blå. Nu er vi klar til... Altså, gider I ikke lige bytte plads, så det bliver rigtigt en gang. Hvis I lige bytter plads, så er jeg sikker på, at det bliver rigtigt. Byt plads til Mishima Hopper, og så hopper du lige over på den side, så skal jeg bare se. Nu er vi klar til det store trylletricks, mine damer og herrer. Altså, du skal holde den blå, og du skal holde det røde. Og prøv lige at se alle sammen. Posen, den er helt fuld af tom, er det ikke også rigtigt? Gider du lige at komme det blå tørklæde ned i posen? Og Sasha kommer det røde ned ved siden af. Og se lige her alle sammen. Nu snyder jeg lige en gang. Jeg gør lige sådan her. Hokus pokus her, plus af. Fokus med guldhat, balloner, filiokus. Se sammen til salabim og magi, abokadaber, plus trylleri. Så I er tryllet? Så du det heller ikke? Dit det blå tørklæde, det har jeg tryllet helt rødt. Og dit det røde er blevet helt blåt. Og du må gerne undersøge, der er ikke noget snyd. Har jeg... Ej, jeg har bare pyttet op på dem. Altså... Okay, vi prøver lige at komme blå. Prøv lige at høre her. Alle børnene tager lige og kommer den ene hånd op over hovedet. Også dig lige vend den ene hånd op over hovedet. Alle børnene den ene hånd op over hovedet. Og alle de voksne den ene hånd op over hovedet. Prøv lige at kigge på de voksne en gang, de gør det forkerte. Jeg sagde, at de skulle tage den ene hånd op over hovedet. De har taget den anden. De voksne kender ikke forskel på den ene anden. Så gør vi sådan her med hænderne, og så tager vi hånden ned igen. Og nu har jeg tryllet, for prøv lige at se. Sasha, prøv lige at se her. Har du tid et øjeblik? Prøv lige at se dit tørklæde. Og prøv lige at se din store søster. Nogle gange så plejer publikum at klappe rigtig. Nu gør vi noget helt andet. Posen er helt fuld af tom. Må jeg låne din tørklæde en gang? Gider du, storsøster, lige at krølle dem begge to rigtig godt sammen? Godt. Og så kommer du ned i posen. Og så puster du en gang. Og så siger du lige så højt du overhovedet kan. Hokus pokus her, plus af fokus med guldhat, balloner, filiokus. Se samtidig, så der vil magi, abokadaber, plus trylleri. Det kan du jo slet ikke huske, vel? Det er mig, der snyder. Gider du at tage begge tørklæder op, så skal du høre, hvordan publikum de klapper, så man kan høre det helt over i Legoland. Ej, hvor var I bare gode begge to. I var rigtig gode, og ved I, hvad jeg har til jer begge to som tak for hjælpen? Jeg har taget balloner med. Nu skal I se, hvor seje I bliver. En fiskestang. Okay, og hvad kunne du godt tænke dig? En hvad for noget? En sløjfe? En hat? Okay. Den unge dame kunne godt tænke sig en hat, og ham den lille mand kunne godt tænke sig en fiskestang. Nu skal I bare sige, at jeg er blevet god til at lave hatter. Hallo. Og så gør jeg lige sådan, jeg finder den allerlilleste trådknude, og så sætter vi den godt fast. Og så gør vi bare lige sådan her, og så tager jeg den lilleste, rødeste, den smukkeste til pigerne her i LaLandia. Den ser sådan her ud. Jeg binder den lilleste trylleknude, sætter den godt fast igen, og så gør vi sådan her. Og jeg gør lige sådan her, og sådan her, og sådan her, og så lige her. Hvor var du bare flot. Du må gerne hoppe tilbage igen, og så har jeg noget til dig. Du skulle have en fiskestang. Så gør vi altså lige sådan her. Prøv at se her.
sådan her, 1, 2, 3, så skal jeg se, om jeg kan lave en Grandiosa ballonfiskestang, der ser sådan her ud. Og så tror jeg lige, at jeg gør sådan her, puser alt, hvad jeg kan. Så binder jeg en lille trylleklud, og så skal vi have den her til at sidde godt fast igen. 1, 2, 3. Og prøv lige at se her. Sandra, prøv at se. Nu gør jeg sådan her, så tager jeg den allerlilleste. Den ser sådan her ud. Puster. Og så gør jeg sådan her. Prøv lige at se, det er rigtigt nok, hvad jeg har sagt. Jeg laver en fiskestang, så sætter jeg lige her. Så gør vi sådan her. 1, 2, 3, og sætter den godt fast. Så har jeg lavet en fiskestang. Gider du ikke lige at holde fast i fiskesnøren? Prøv lige at se alt sammen. Jeg har lige fanget en torsk. Den er til dig, hvis du vender dig om og bukker en gang, så klapper det lige af dig. Og ved I hvad? Faktisk har jeg taget en lille gris med i min kuffert, der hedder Gert. Er der nogen, der kender Gert?